Halløj derude, og velkommen tilbage til Grand Prix-panelet her på vores YouTube-kanal. Vi er super taknemmelige for, at du gider at kigge med igen i år. I den her video, der skal vi tale lidt om løst og fast inden for den ramme, som er Melodi Grand Prix, og selvfølgelig med hovedfokus på Danmark. Men for lige at tage ordentligt hul på en sæson her i panelet, så skal jeg starte med at byde velkommen tilbage til dig, Michael fra Melodi Grand Prix Fans.dk. Tak skal du have. Michael, hvis du skal kigge tilbage på Grand Prix-sæsonen 2023, hvad husker du så tydeligst den for? Jamen, jeg husker den tydeligst for selvfølgelig Loreens sejr. Hun det kommer op i den absolute royalty sammen med Johnny Logan, med dem, som har vundet 2 gange. Det var selvfølgelig det tydelige. Cha-cha-cha husker vi selvfølgelig tilbage på som den store publikums favorit. Det er sådan selvfølgelig de ting, der sådan mest fylder i det, hvad man husker tilbage, og jamen så husker vi jo desværre også, at det endnu var et år, hvor Danmark de ikke nåede finalen, og det er jo også det, vi skal tale mere om lige om lidt. Det skal vi nemlig. Men inden vi kommer så langt, så skal vi også byde velkommen tilbage til dig, Simon fra Good Evening Europe. Simon, når du tænker tilbage på 2023-sæsonen, hvad står så tydeligst i erindringen hos dig? Ja, udover vores 2 små skænderier omkring, hvorvidt Sverige er gode eller ej, så er det selvfølgelig også Loreens sejr. Det er jo, jeg havde jo privilegiet af at stå helt forrest ved hegnet og opleve det der. Og der er altså noget over, når man oplever en historieskrivning blive lavet for øjnene af en. Og så synes jeg også, at vi må sige, at der var nogle sange, som bare kom bragende til sidst, uden vi vidste noget om det. Vi har nævnt Finland og Kärja, men for den sags skyld også altså Belgien, som kommer ind på en 7. plads, og nogle af de andre sange, at Polen blev et viralt hit. Altså der skete nogle ting sidste år, som var sådan lidt uden for, hvad vi troede, da sæsonen gik i gang, og da vi hørte de første sange, og det beviser jo bare, at Eurovision har det altså med overraskende gang imellem, men som regel vinder Sverige til sidst. Det gør de nemlig, og det gjorde de også sidste år. Jeg skal også lige huske at sige velkommen tilbage til mig selv. Jeg hedder Daniel, og jeg er også på Team Good Evening Europe, og jeg husker Grand Prix-sæsonen for meget af det samme. Jeg husker, at Kärja smadrede en rekord i seerafstemningen for procentuelt at være den mest suveræne vinder af seerafstemningen, uden dog at vinde Eurovision. Og det er jo lidt paradoksalt, og det kan vi kan godt lade som om, at det er jeg kommet over. Men så husker jeg selvfølgelig også, at Danmark endnu engang ikke var i nærheden af Eurovision-finalen. Og så er der en ting, som jeg husker tilbage på, med en vis mængde af, jeg ved ikke, man kan kalde det vrede eller bitterhed, men noget af det, jeg husker tilbage på, er den hets, som Riley også var udsat for, både på sociale medier og på børnehavemedier, der kalder sig rigtige journalister. Og derfor vil jeg gerne lige starte med at appellere til, at vi i år får en Grand Prix-sæson, som er præget af respekt og ordentlighed for hinanden. Vi behøver ikke at rose alt, det kommer vi absolut ikke til, hvis jeg kender os ret. Men lad os være ordentlige over for hinanden. Og med de ord, så skal vi over til det første emne. Vi starter selvfølgelig med det oplagte, fordi i dag der offentliggjort, det er de 8 sange, som skal dyste om at repræsentere Danmark ved Eurovision 2024 i maj. Vi kommer ikke til at gå i dybden med sangene her. Vi gør ligesom vi gjorde sidste år og udgiver en video om hver enkelt sang, når vi lige har haft tid til at lære dem ordentligt at kende, og vi har fået karakterer samlet ind fra hele panelet. Derfor kan vi dog godt tale en lille smule om niveauet. Og Michael, du var til pre-listening party i tirsdags, og har ikke rigtig haft tid til at høre sangene siden. Hvordan hænger de fast hos dig? Hvad er din umiddelbare reaktion? Det synes jeg, der er nogle af dem, der gør. Jeg hørte dem ganske rigtigt i tirsdag, så jeg så hørt dem igennem en gang mere i dag. Det er, hvad jeg har nået. Og nogle af dem hænger fast, nogle af dem hænger ikke fast. Nogle af dem, jeg kan huske, at vi sådan, de første par stykker, vi sådan startede med at høre, der tænker sådan lidt, jeg synes, det lyder meget af det samme middle of the road, radiovenlig pop, som vi nogle gange har set. Og det synes jeg, der er nogle af dem, der stadigvæk er. Jeg synes også, der er nogen, der brænder igennem ved at være noget andet, og jeg synes, i Grand Prix Fanklubben havde vi jo til vores årsmøde besøg af Erik Struve i november, da vi holdt årsmøde.
Og en af de ting, han sagde, det var, at man ligesom ville være sådan mere, jeg tror ikke, han brugte ordet modig, men det her med, at man ville i hvert fald ture nogle andre ting, og man ville, altså der må godt være mere store følelser og vilde sceneshows og sådan noget. Og der kan jeg godt se nogle sange, som The Chase Zoom Zoom, for eksempel, som det bliver ganske vildt på scenen, og måske på en måde, vi ikke har set før, og der er et par stykker af de andre, hvor jeg tænker, men der kunne også godt ligge et spændende sceneshow og sådan noget. Så jeg tror, vi får nogle spændende ting at se, og nok også nogle ting, som visuelt ikke ligner noget, som vi har set før, tror jeg, i Melodi Grand Prix. Simon, du var også til pre-listening event i tirsdags, hvor du fik lov til at høre sangene. Har de sat sig lidt på, eller har du det på samme måde som Michael? Det man kan sige, det er, at det er gået benhårdt efter en sound, der virker i Eurovision. Og det er også gået benhårdt efter at skære det væk, som nogle gange er med i Grand Prix'et, lidt fordi det skal være der, men som man godt ved aldrig har en chance for at vinde Grand Prix'et. Og jeg kan faktisk godt lide det. Jeg kan godt lide, at man tænker, okay, det er fint nok, at vi har, siger vi, de 8 bedste sange og genrebredde og alt det der, men ikke hvis ikke man bruger det til noget. Så på det plan kan jeg godt lide det. Frygten er så, at når man skærer det hele i popretningen, når man sender det hele i popretningen, og når, vil jeg våge at påstå, måske 6 af de 8 sange er noget, der ville kunne virke i Eurovision, så mister man måske også det der med, hvor meget tør man så egentlig. Altså, og det er jo også den kritik, jeg lidt har set ganske hurtigt, fordi jeg har haft en pæn hektisk dag i dag, men det jeg lige har nået at se sådan, på sociale medier, det er nemlig det her med, jamen, det virker måske mere konstrueret og mere tænkt, end det ville være, hvis der var kommet 8 meget forskellige sange. Men som sagt, jeg synes, at fokus er rigtig i betragtning af, at Danmark ikke har været med i Eurovision-finalen i 5 år, og at vi sidste år kun fik point fra et land, så bliver vi fanden brage mig nødt til, undskyld udtrykket, at have nogle sange i Dansk Melodi Grand Prix, som alle sammen ville kunne have en anstændig chance i Eurovision. Vi kan ikke lave en Eurovision-vinder fra det ene år til det andet, men vi kan godt lave nogle sange, hvor man 1. ved, at det vil kunne virke på en Eurovision-scene, og 2. at man også ved, at danskerne synes om den type sange. Vi kunne godt tage et eller andet helt vildt out there med i Grand Prix'et, men vi ved bare, at det er ikke sådan noget, danskerne stemmer på. De stemmer på pop, de stemmer på noget, der er genkendeligt, både med hensyn til kunstnere og med hensyn til sound, og de stemmer på noget, som de kan høre i radioen. Om det så er rock eller pop, det er sådan set underordnet. Og nu er det, jeg valgt at gå popvejen, og det hylder jeg dem egentlig for at gøre i den her sammenhæng. Jeg er meget enig i det, der bliver sagt her. Jeg havde måske forventet flere ørehængere, end jeg synes, der er i feltet, men jeg har måske også ladet mig tale op, fordi feltet i år er blevet talt ekstremt meget op af alle, der har lyttet til sangene, inden at jeg har fået mulighed for at lytte til dem. Jeg har haft tid til at høre dem igennem 3 gange i løbet af i dag, og der er ikke en, som jeg som sådan går og synger med på. Efter jeg havde hørt dem alle sammen igennem her for en halv times tid siden, inden vi gik ind for at optage, så gik jeg og nynnede en sang og sagde, hvad er det der for en sang? Og det er faktisk en sang, der er i finalen i et andet land. Og det er måske ikke det bedste tegn, og det er en lille smule ærgerlig over, men det kan jo være, at det ændrer sig, når sangene ligesom sætter sig. Når det så er sagt, så jeg synes også godt, at man kan mærke Erik Struves visioner i det her. Der er flere sange, der skiller sig ud. Det er ikke sådan som i 2022, hvor det var 8-1 sang, eller 7-1 sange og så fuld effekt. Eller sidste år, hvor det var nærmest 7-1 sange og så Niklas Sonne. Jeg synes, der er flere sange, hvor at man får sådan lidt en, wow, kan det være en Grand Prix-sang i Danmark? Og det tror jeg er vigtigt, fordi vi er virkelig kendt ude i Grand Prix-miljøet i hele verden for at være de kedelige generiske sanges hjemland. Og hvor vil jeg gerne af med det image? Og det tror jeg faktisk, at der er OK muligheder for i år, alt efter hvad vi vælger selvfølgelig, for der er bestemt også nogle kedelige generiske sange iblandt. Og så en sidste ting, jeg vil nævne. Jeg synes, at der i år er en meget, meget klar vinder.
En sang, som jeg føler mig 99% sikker på vil vinde, og som jeg tror kommer til at gøre det utrolig overbevisende hos jury og seere og så videre. Det er lige før jeg forventer sådan noget, et sted mellem 60 og 70% af alle afgivende stemmer lander der. Det gør det en lille smule kedeligt faktisk. Selvfølgelig er det en god ting, at vi har en sang og en kunstner med så meget kvalitet, fordi hvis man har en standout winner, så er det jo fordi, at der er noget kvalitet at hænge sin hat på. Men mange af de der spændinger forsvandt også bare en lille smule. Jeg havde hørt dem igennem en gang, og jeg sad og tænkte, okay, men der er jo en, der er altså niveauer over i forhold til Eurovision. Jeg håber, der er nogle sange, der kommer fra baghjul, og jeg håber, at man, som Michael også nævner, kan mærke på stagingen, at der bliver taget nogle chancer, så der måske kan blive bragt en lille smule spænding ind i det. Men indtil videre, så ser jeg en klar tydelig vinder i det her felt, og I får ikke at vide, hvad det er for en, fordi vi skal jo bedømme dem i nogle videoer senere hen. Der skal også være en grund til, at I tuner ind på dem. Vi skal dykke en lille smule ned i nogle af de deltagere, som springer i øjnene på os. Vi finder blandt andet en tidligere Dansk Melodi Grand Prix vinder, fordi præcis 10 år efter Cliché Love Song, der vender Basim nu tilbage til Grand Prix med sin sang Johnny. Og Simon, hvor overraskende er det for dig, at Basim vender tilbage til Grand Prix netop nu? Det er i virkeligheden både overraskende og ikke overraskende. Jeg synes, at vi har set Basim. Han har, jeg vil ikke sige gemt sig, men han har ikke været så synlig i de senere år sådan som sanger. Han har været meget synlig bag produktionerne, altså både som producer og sangskriver for diverse kunstnere. Men det virker som om, at han er nået et sted hen nu i sin karriere, hvor han gerne vil noget mere, og har også selv sagt, og det sagde han både i dag til pressemødet, men han har også sagt det i det pressemateriale, vi har fået, at jamen, han er selvfølgelig blevet et mere voksent menneske nu, og har noget mere ballast at kunne skrive sin sang ud fra. Det er også derfor, han føler, at det her var fuldstændig, det sagde han også i dag, at den her sang er det rigtige sted. Altså Grand Prix er det rigtige sted at vise den her sang frem. Så det er overraskende i forhold til, hvis man kigger på, hvor mange tidligere danske Grand Prix-vindere, der i de senere år har forsøgt sig igen i Grand Prix. For dem har der jo ikke været særlig mange af. Og det har i virkeligheden nærmest også haft en politik i nogle år, om at man ikke ville have genganger med, for de ville jo have en fordel i konkurrencen. Det blev faktisk sagt sådan helt åbent dengang Ben og Tan, da de prøvede at komme tilbage igen i 2021. Men jeg synes, det er dejligt. Det sender også et signal, synes jeg, til andre tidligere Grand Prix-deltagere om, at man må godt. Det er ikke så farligt. Og jeg tror, at hvis vi kan få flere tidligere Grand Prix-deltagere, og for den sags skyld Grand Prix-vindere med i fremtidige Grand Prix'er, jamen så vil det også skabe noget af det, som jeg synes, Norge har fået skabt med de her genganger af artister, man kan genkende dem, fanmiljøet kan genkende dem, og for den sags skyld også i Sverige. Det er jo altså helt åbenlyst i Sverige, at Melodifestivalen har en attraktion til nogle af de samme kunstnere. Så den korte version af den meget lange forklaring er, at jeg synes, det er dejligt, Basim er tilbage, og jeg er sikker på, at han vil gøre alt, hvad han kan for at prøve at komme til Eurovision en gang til. Og udover Basim, så er der et andet navn, der springer i øjnene, og det er Aura Dione, som har været et kæmpe navn i Danmark og rundt omkring i Europa, har blandt andet ligget på toppen af hitlisterne i Tyskland. Michael, hvorfor er det interessant for Aura lige pludselig at deltage i Dansk Melodi Grand Prix? Jeg synes jo, at i tirsdags faktisk, igen da vi var til den der pre-listening, som vi har henvist til et par gange, så sagde Erik Stove, tror jeg det var, eller også var en af de andre, der også gjorde det, som sagde, jamen det her, det var sådan et målstregsnavn. Det var sådan en, hende vil vi rigtig gerne have ind i Melodi Grand Prix. Jeg tror, det er rigtig godt for Melodi Grand Prix og for Aura Dione ind, om hun så vinder eller ej. Men det her med, det er jo hele tiden det her, som vi tit taler om, synes jeg, det her med, hvad er det for et signal, det sender, hvem er det, der er med. Og det her med, at der er et etableret navn, som ikke behøver Melodi Grand Prix. Det tror jeg er godt. Fordi at hver gang det sker, og det sker med en sang, som er god også, hvilket jeg synes er tilfældet, så bliver der altså en blåstempling af Melodi Grand Prix. Og det tror jeg er ret vigtigt, så jeg modtager det virkelig med kysshånd,
at det sker. Jeg må sige, at jeg har ikke fulgt meget med i Aura karriere, så jeg vil ikke kloge mig på, om det er godt eller skidt eller rigtigt eller det rigtige tidspunkt for hende. Det ved jeg ikke. Men jeg tror, det er godt for Melodi Grand Prix. Også fordi netop, at det måske også er noget kvalitet, der så også kommer. Jeg synes, altså, som Michael også siger, det sender et signal om, at nogle kunstnere, som egentlig ikke behøver Grand Prix'et, og som ikke udelukkende ser Grand Prix'et for en platform for bare at kunne være lørdag aften i den bedste sendtid, og dem har vi jo ved Gud haft nogle stykker af her i de senere år. Men når hun faktisk kommer med noget, en sang, hun har på hjerte, og en sang, hun faktisk gerne vil noget med, og hun vil smadre gerne til Eurovision. Jeg mener, vi taler om en kunstner, som altså har været på turné i Tyskland med Anastasia og Toto optrådt på stadioner for 50.000 mennesker. Så det er jo ikke bare noget, der kommer ind fra højre ting, så tager vi lige Grand Prix med venstre hånd. Hun vil faktisk det her. Og det er jo også et af de kritikpunkter, vi har haft over for DR, det er, at de kunstnere, der har været med i Grand Prix, simpelthen har været for uprøvet. En ting var, om de kunne stå distancen i Grand Prix, men så er der også lige hele det cirkus, der følger med efterfølgende til Eurovision med optakt og pre-parties og prøver og hvad ved jeg, og kunne de stå distancen, og det har jo bare vist, at det kunne de ikke. Så på det plan sender det også et signal ved at have Aura med at sige, her kommer en etableret kunstner, der godt ved, hvad det her game drejer sig om, og kan bringe sig selv og sin musik ind i Grand Prix. Det synes jeg sender et rigtig godt signal, og jeg er meget tilfreds med det. Ja, og i forhold til det her med netop kan det med at stå distancen, så er der ikke nogen tvivl om, at de to nævnte kunstnere, nemlig Basim og Aura Dione, jamen de vil på den måde være stensikre valg i forhold til, de kommer til at stå distancen, hvis det er en af dem, vi sender afsted. Og de kommer til at synge med en god stemme til Eurovision, og de kommer til at kunne håndtere fansene, og kunne håndtere pre-parties og så videre. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Den sidste ting, vi lige skal have vendt omkring feltet, inden vi går videre til næste emne, det er, at feltet udelukkende består af folk, der synger på engelsk. Der er simpelthen for første gang nogensinde 0 dansksprogede sange i Dansk Melodi Grand Prix. Jeg har det personligt sådan, at Dansk Melodi Grand Prix er lige nu et sted, hvor der er én ting, der gælder, og det er at komme i Eurovision-finalen igen. Så jeg er faktisk villig til at se bort fra, at vi mangler en dansksproget sang. Det skal ikke være en fast ting, at der slet ikke bliver sunget på dansk, fordi det er også vigtigt at værne om vores sprog. Og jeg elsker for eksempel Simon Kvam i X-Factor for at insistere på, at hans deltagere de udelukkende synger på dansk. Men lige i det her, der er der simpelthen en finaleplads, som er for vigtig til, at der er noget som helst andet, der tæller. Og derfor så kan jeg godt leve med det i den her ene omgang. Simon nævnte det før, at det her med, at vi har ikke de her sange, hvor man føler, eller hvor man har en fornemmelse af, at den her er med, fordi der skulle være sådan en sang. Sådan kan det også godt lidt være med dansksprogede sange, om der skal lige være en dansksproget sang, fordi det skal der jo. Og det synes jeg er et fint valg, at der ikke er det. Jeg elsker generelt også sange på originalsprog, og jeg elsker, at der er en stor sproglig variation i de sange, der også er til Eurovision. Men jeg er også enig i, at hvis det vitterligt var de 8 bedste sange, de her, jamen, så er det dem, der skal med, og så skal vi ikke have en dansksproget sang med i Dansk Melodi Grand Prix, bare fordi det skal vi. Så jeg synes, det er et fint valg, og et valg, som uden selvfølgelig at overhovedet have hørt nogle af de andre, men som sagtens kan være et fornuftigt valg. Ja, men jeg er jo meget enig i virkeligheden. Det skal være de 8 bedste sange, der skal være i Grand Prix, og så er jeg på det plan ligeglad med sproget. Og så synes jeg også, vi skal se, altså, hvad er Danmark for et land, rent Eurovision-mæssigt? Jamen, vi er jo ikke et land, som har det der eksotiske sprog, som tiltaler de der Eurovision-fans derude. Det er vi bare ikke. Altså, der er mange, der synes, at dansk er et grimt sprog. Holland har fået på puklen for ikke at have en hollandsksproget sang med. Det havde de så med S10. Sverige har ikke haft en svensk sang med i mange år. Norge det samme. Altså, det er sådan, nu skal vi lade være med at gøre dansk til kriteriet for, om vi kan klare os godt i Eurovision. Jeg synes, Fyr og Flamme gjorde det rigtigt ved at beholde deres sang på dansk, fordi det havde den sound, den havde. Men man skal ikke bare
have en dansk sang med i Grand Prix'et, som giver den en eller anden, som skulle give den en fordel, eller hvad ved jeg, fordi det er ikke det handler om. Altså i Eurovision handler det om, har du den bedste sang, så vinder du også, uanset sproget, eller klarer sig godt uanset sproget. Så nej, jeg har det ikke dårligt med, at der ikke er en dansksproget sang, men omvendt synes jeg også godt, at skulle man nu finde på at udvide feltet til 10 sange igen, hvad der lidt er blevet antydet godt kunne ske, hvis og så fremt, og penge formentlig også skal der til for at udvide til 10 sange, så kunne der godt komme en dansksproget sang med. Der kunne måske også komme en dansksproget sang med fra en genre, som ikke nødvendigvis er mainstream pop, men som kunne være mere dansktop-agtig, eller mere singer-songwriter-agtig. Men lad os se. I år har jeg ikke noget problem med det. Jeg synes også, jeg oplever, når netop at man ser sådan, altså den debat, der er og sådan noget, så har jeg også nogle gange et billede af, uden det sådan skal lyde nedladende eller noget. Men jeg synes, altså der er jo nogle fans, som har en meget sådan retrospektiv måde at se Melodi Grand Prix på, og som egentlig synes, jamen i de gode gamle dage, da det var på dansk, og det havde noget særligt. Og det synes jeg bare, at det er bare ikke der, vi er. Vi er længere, at det skal ikke være nostalgien, som råder i forhold til det. Det skal være, hvad er det, der virker. Og hvis det er en sang på engelsk, der virker bedre, fordi det er dem, som er bedst, jamen, så er det sådan, der. Nu sidder vi og roser Danmarks Radio. Det kommer jeg lige til at fortsætte med, for vi skal nemlig tale om det show, som vi har i vente den 17. februar. Sidste års Dansk Melodi Grand Prix var præget af kaos med app og et uforståeligt stemmesystem, og i år har DR valgt at gøre showet mere intimt. Grand Prix'et flytter ind i DR's koncertsal, der er færre publikummer, og der er mere fokus på musikken, lyder det i hvert fald til. Og jeg synes umiddelbart, at det virker som en meget naturlig forlængelse af det, Erik Struve har sagt, siden han blev Grand Prix-chef i DR. Der skal være fokus på den gode sang, og musikken skal spille hovedrollen, og man vælger ikke længere sangen efter, at de skal fungere på P4, men at de skal fungere i Eurovision. Og det føler jeg ikke, man kan være uenig i. Og må jeg i den forbindelse have lov til lige at hylde DR for at lave en optagsudsendelse. For det sker jo den 10. februar. Ja, endelig kommer der noget optakt til Dansk Melodi Grand Prix. Den 10. februar kommer der et program, hvor at Fyr og Flamme i øvrigt skal være værter sammen med de 2 værter til Melodi Grand Prix, Stephanie Surrugue og Sara Bro, hvor at de 8 deltagere skal synge deres sange i en akustisk udgave. På den måde synes jeg også, man lidt imødekommer det her med, okay, musikken skal være fokus, man risikerer ikke, lidt ligesom man gjorde sidste år, at sende en afsted, som ikke helt magter at synge den sang, som vedkommende kom med. Så det vil jeg gerne hylde, og så lægger jeg også meget vægt på, at det jeg har udpeget en større jury, som blandt andet består af udenlandske eksperter. Det fortalte Erik Struve i et interview, som du, Simon, lavede for et par måneder siden. Og alle de her ting gør, at jeg har faktisk tårnhøje forventninger til 2024. Jeg synes allerede i 2023, man kunne se mange tegn på, at det jeg havde lyttet til den kritik, der var kommet, de havde taget den til sig, og de havde forsøgt at agere på den. Og jeg føler mig faktisk virkelig tryg ved, at vi kommer til at få en rigtig god aften i februar. Simon, er du enig? Har du også høje forventninger til Dansk Melodi Grand Prix? Jamen, og jeg har høje forventninger i forhold til, at man har skåret konceptet til. Fordi det er det, jeg synes, der har manglet de senere år. Jeg stillede tilbage i 2021 spørgsmålet, hvad vil DR med Melodi Grand Prix'et? Og det synes jeg faktisk, de selv er begyndt at svare på nu. De vil finde nogle sange, der kan begå sig i Eurovision, fordi nu har de endelig fundet ud af, at vi kan godt have et Melodi Grand Prix, men hvis vi klarer os godt i Eurovision, så vil der ikke være nogen interesse for Melodi Grand Prix'et. Så det her med at skære ind til benet, man kan sige, det er lidt paradoksalt i år, at vi faktisk har nogle sange, som ville kunne gøre sig godt i en større arena, sådan rent publikumsmæssigt. Der er sådan nogle syng med ting og nogle steder og sådan noget. Men jeg har det fint med det i koncerthuset, jeg har det fint med det, jeg siger, at det her er et tv-show, og det er det handler om. Fordi det er det jo også i Eurovision.
Altså, det kan godt være, at det ser flot ud på Eurovision, når der kommer de der store overbliksbilleder, og der står en masse mennesker med flag af det ene og andet, men os, der har prøvet at stå, der ved jo godt, at vi jo nærmest er altså en del af scenografien, mere end at vi skal være et godt publikum. Sådan er det bare. Så på det plan, så har jeg også forventninger til, at det er, ved hvad de vil nu med Melodi Grand Prix'et, og ved at, og det sagde både Erik Struve og Lars Trillingsgaard her i tirsdag til pre-listening, de er godt klar over, at for at det her skal virke, så er der ikke noget bare at have en god sang, eller en sanger, der kan synge, eller en masse gimmick på scenen. Det skal spille sammen. Og det glæder jeg mig meget til at se, fordi jeg synes, vi har haft nogle af elementerne i spil i de tidligere år, men jeg synes altid, vi har manglet noget til Melodi Grand Prix, som så er blevet kompenseret lidt til Eurovision. Så jeg glæder mig til at se, om der virkelig bliver skruet op for, nu skal vi vise Danmark og dem, der måtte sidde og kigge med ude i udlandet, at det her er altså det, vi kan, når vi virkelig vil med Melodi Grand Prix. Jamen, jeg har den forventning, jeg tror, det bliver et godt show, og jeg tror, det bliver anderledes, end det, vi har set de sidste mange år, hvor vi jo netop har set de der sådan meget større shows. Og jeg har en positiv forventning om, at det bliver et Melodi Grand Prix, der meget efter min smag, og det her med, de har gjort meget ud af at fortælle også, at vi vil godt tage det alvorligt, og det her, hvor det bliver sådan meget gagget og meget sådan, sådan lidt ironisk distance og sådan noget, jamen det har man i virkeligheden pillet lidt væk. Det synes jeg er klædeligt. Jeg synes, det er klædeligt at lave noget, hvor udstrålingen er, jamen vi tager det alvorligt. Vi vil det gerne ægte, vi vil det gerne rigtigt. Altså som, jeg tror, måske var det også at tale om det her med, man vil jo aldrig nogensinde lave en Champions League, hvor så man skulle have nogen til at stå over det, der foregik. Altså så tager man det alvorligt, og man taler om det på en god måde, og sådan. Og det er det, der er blevet signaleret i hvert fald, det er det, man gerne vil gøre. Så det har jeg også gode forventninger til, at det er også det, som der rent faktisk kommer til at ske. Jeg har givet videre til Erik og Lars og Jakob og hvad de ellers hedder inde på det er, at vi har tårnhøje forventninger til det her show. Noget vi også har tårnhøje forventninger til, det er det endnu større show, nemlig Eurovision Song Contest i Malmø til maj. Da vi evaluerede sidste år, der var vi meget sikre på, at det skulle være Stockholm, der skulle være Eurovision hovedstad i 2024. Men svenskerne overrasker og vælger Malmø. Simon, hvilken forskel gør det, at det bliver Malmø frem for Stockholm? Det gør jo først og fremmest den forskel for os, der bor i København, at vi kan sætte os i et tog, og på 25 minutter fra Hovedbanegården er vi i Malmø Arena. Og det er fantastisk. Så nu skal jeg ikke ud og bruge 15.000 kroner på en uge i Eurovisionland. Det kan min økonomi godt lide. Det, at det er i Malmø, gør to ting. Det gør, at SVT får en arena, de er meget vant til at arbejde i, både med Melodifestivalen og jo også har gjort det med Eurovision dengang i 2013. Og det betyder, at vi får et show, som SVT virkelig kan lave fuldstændig som de vil. Og vi har set billeder af den kommende scenografi, som ser meget lovende ud. Malmø Arena ligger godt rent transportmæssigt, både for dem, der måtte vælge at bo i København, og dem, der vælger at bo i Malmø, eller omegnen af Malmø. Så rent logistisk er Malmø Arena faktisk det bedste valg, når nu det ikke kunne blive Stockholm, og det kunne det jo ikke af mange forskellige grunde. Og så glæder jeg mig meget til at se, fordi sidste gang vi var i Malmø, der gjorde svenskerne meget ud af, at det var et mere lavbudgetshow, fordi det kom lige oven i Düsseldorf, som var kæmpestort, og det kom lige oven i Baku, som var endnu større. Man byggede 0,5 milliard kroner bare for at holde Eurovision. Og det gør Malmø jo ikke. Så jeg er spændt på at se SVT's visioner for det der, og jeg glæder mig til at få måske en lille forsmag på det allerede i næste uge, når den første delfinale med Melodifestivalen i løber i stablen, netop i Malmø Arena. Og den skal jeg over og se næste lørdag. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Michael, jubler du også over, at det er blevet Malmø?
Det gør jeg både af rent egoistiske årsager, som Simon han også nævnte, fordi så er der ikke så langt for os, som bor tæt på Øresundsbroen. Men jeg synes også, Malmø 2013, det var nummer 2 Eurovision, jeg nogensinde har set. Første gang var i Parken, 2001, men ellers så var det første, jeg så. Og både Malmø Arena og Malmø i det hele taget har jo ligesom vist sit værd. Malmø Arena, både som Eurovision Arena og i den grad netop også som Melodi Festival Arena, som den har været, tror jeg, hver år i gå ved hvor mange år, og i hvert fald siden da. Og altså, vi ved, det fungerer med Malmø som værtsby, og det er jeg fuldstændig sikker på, at det også kommer til igen, også fordi vi ved også bare godt, SVT, de er bare knivskarpe, når det gælder om at lave Eurovision. Så jeg har meget store forventninger til, at det bliver helt sikkert rigtig, rigtig godt. Som en, der kun har oplevet et enkelt Eurovision live før, så glæder jeg mig enormt meget over, at det blev Malmø, for det gjorde, at jeg har råd til at tage afsted. Så skal vi 3 ses i virkeligheden. Det er alt for sjældent, det sker. Det er for det meste over en skærm. Det bliver super, super godt. Og sangene til Eurovision 2024 er jo også allerede begyndt at dryppe lidt ind, og vi skal selvfølgelig ikke begynde at afsløre for meget allerede, for der kommer naturligvis de traditionelle panelvideoer, det er det vel næsten efterhånden, hvor vi skal vurdere de deltagende sange. Det kommer til den tid. Jeg kan da sige, at jeg er der begyndt at have et par favoritter rundt omkring. Jeg har 2 fremragende bud i Estland, hvor jeg virkelig håber, at den ene af dem vinder. Jeg er næsten ligeglad med hvem. Og så holder UMK i Finland endnu engang et tårnhøjt niveau. Så jeg er rimelig fortrøstningsfuld om, at vi skal få et rigtig godt Eurovision, og også blandet med, at der er nogle gode sange, der allerede er ude nu. Michael, med det vi ved indtil videre, hvad er så dine forventninger frem mod Eurovision 2024? Er der nogle tendenser, som du tænker, at vi begynder at kunne se? Det er jo selvfølgelig svært at sige, fordi som du siger, så er det jo på et meget, meget tidligt sted, vi er stadigvæk. Men jeg synes, jeg sådan ser rundt omkring netop i de nationale finaler, at der, altså mange steder er der et godt niveau. Jeg følger med i Norge, der synes jeg, der er rigtig mange spændende sange. Sorry Simon, jeg håber ikke, at Kano vinder det her, fordi jeg synes absolut, de er den bedste sang deroppe, men det kan vi jo altid komme tilbage til en anden god gang. Men jeg synes, det ser godt ud rundt omkring. Den franske sang var jo den første, der kom, den synes jeg er virkelig god. Så jeg synes, altså vi er på en eller anden måde kommet godt fra land, og det kan jo selvfølgelig være en tilfældighed. Det kan være, at vi ses næste nogle 30 sange bliver noget skrab. Det ved man aldrig, men det ser godt ud indtil videre, synes jeg. Jeg synes, den store tendens i år, det er, at der er flere af sangene i de nationale finaler, som er mere, nu skulle jeg til at sige crazy og party, det er det ikke nødvendigvis, men de er i hvert fald mere ude på en skala, vi ikke nødvendigvis ser hvert år i Eurovision. Om de så vinder deres nationale finaler, det er noget andet. Altså jeg kan se, at der er 2 sange i Irland, som fans har rigtig meget forventning til, men bookmakerne har større forventninger til en 3. sang, og så har de i øvrigt en traditionel boyband-sang med, det skal de jo have i Irland, fordi ellers er det jo ikke Irland. Jeg er meget spændt på, hvad det er, Sverige kommer med. For første gang i Melodifestivalen er der ikke en tidligere vinder med, og det er mange år siden, der ikke har været det. Så til gengæld en masse tidligere andenpladser med, som jeg tror gerne vil prøve at vinde for en gang skyld. Norge, som Michael nævner, sang i Serbien er også lige kommet, og Kroatien har et godt bud i år. Jeg synes, der bobler ting frem i de forskellige lande, som er meget spændende, og som jeg godt tror vil kunne skabe et rigtig fint Eurovision. Og så det ene håb, jeg har for Eurovision i år, det er, at vi ikke 3 måneder i forvejen ved, hvem der vinder Eurovision. Fordi det har lidt været en tendens de senere år. Altså, det kan godt være, Daniel, at du og jeg skændes lidt om Loreen og ikke Loreen, men det var bare sådan lidt, jamen det kan jo ikke blive anderledes end det her. Vi ved jo godt, hvordan det går. Så kan vi godt lege eksperter og bedømme og gøre og analysere og det ene og det andet, men det endte jo også, både som bookmaker og vi alle sammen forudså. Og der kunne jeg godt tænke mig, at vi fik en vinder, som ikke nødvendigvis stod skrevet i stjernerne,
i lang tid på forhånd, og måske for et land, der ikke vinder så ofte, selvom jeg lige nu tror mest på Ukraine og UK, og det ved vi jo godt, har vi jo set før. Især fordi UK kommer med en kæmpestor artist i deres eget land, men den kan vi tage til den tid. Altså hvis du håber på et land, der ikke vinder så ofte, så kan du jo sagtens håbe på UK, kan man sige. Men det kunne da være interessant at se et land, som nu er absolut 0 forventninger til Malta, men det kunne da være sjovt, at sådan et land, eller San Marino, eller Luxembourg for den sags skyld, gik hen og vandt. Jeg synes, at den tendens, som du også nævner, Simon, at der er flere af de der It's Crazy, It's Party bidrag rundt omkring. Finland har et par stykker med, helt som det skal være, som også holder en høj kvalitet. Estland har en sang, som jeg egentlig havde skrevet ned, men jeg opgiver at udtale hele navnet, men det er noget med antistoffer og sådan nogle ting. Og det synes jeg lidt er en tendens rundt omkring, at der er nogen, der tør noget andet, og der er nogen, som har set Cardia sidste år, og har tænkt, det er sådan noget musik, jeg godt kunne tænke mig at lave, og de tager simpelthen så godt imod det i Eurovision, så kan det godt være, at Eurovision er den rigtige scene for mig. Vi så det også i årene efter 2018, hvor Fuego blev nummer 2, og vi blev altså overrendt af Fuego-kopier fra det ene land efter det andet, og det var til, altså, ja, det var næsten til at kaste op over til sidst, når de kom med den 20. sang det år, der bare lød som de 19 første, ikke? Og i år, altså Cardia er ikke skåret efter en bestemt formel, så det han kunne levere, og det som jeg også synes, nogle af de her bud, der vi har hørt indtil videre, de kan levere, det er noget andet, og det er noget, som det kan godt være, det taler til det samme publikum, men det er ikke så kalkuleret, som jeg nogle gange føler, at Eurovision har været, og specielt nogle lande, der tit sådan sidder og analyserer og tænker, okay, skal vi komme med et bidrag, der er 50% af den her sang, og 20% af den her, og så få skrevet, og det håber jeg lidt, at vi kan gøre op med, og på den måde, så er det fantastisk, at have Cardia med sidste år, hvis han kan hjælpe med at gøre lidt op med kalkylen, og så bare sige, vi gør det, vi har lyst til. Så synes jeg, at den her video, den er ved at lagt mod ende, og vi skal sige tusind tak til Michael og Simon for at være dukket op her i det virtuelle studie, og selvfølgelig tusind tak til dig for at sidde og kigge med på den her video. Vi håber, at du vil følge med hele vejen frem til midten af maj, hvor vi får afgjort, hvem der vinder Eurovision 2024. Der kommer nogle videoer fra os i løbet af februar, hvor vi vurderer de 8 danske sange i Melodi Grand Prix. Og indtil da, så håber jeg, at I har det godt, og vi ses.